is a firestorm. Hej så folkens. Og velkommen til Græskar Let's Play. Sammen med Martin. Vi skal bygge vores farm. Fordi at det har vi lyst til. Nu gider jeg ikke græskar på mere. Nå, jeg har også mistet min rustning, på grund af jeg er døde. Hvor siger vi? Siger vi, den begynder der? Okay, den begynder der. Ja. Bare helt ned til den anden. Ja. Hvor bred? Okay, der er så bred. Skal vi så et lag glas? Nej. Skal vi ikke. Hvor høj skal den være egentlig? Det ved jeg ikke, ikke højere end det der. Okay. Så der kommer også et lag glas. Jamen det var bare lige kanten, jeg tænkte. Ej, jeg tror måske du skal have den et tak højere så. Jamen nu har jeg jo kørt det her i, så... Ørlæg! Det var lige lidt. Fik du også et lag? Ja. Godt, godt. Dum, dum, dum. Bum, bum, bum. Oh my god. Jeg satser ikke på, at jeg bliver forstyrret på noget tidspunkt af mine forældre. Det gider jeg ikke igen. Så træls, når man sidder og filmer, og så er ens forældre bare lige pludselig kommer. Hvor fanden blev du af? Jeg har lige overhentet noget mere cobblestone. Nå, okay. Jeg tror lige så godt, du kan tage alt det med, vi har. Jeg har en stack tilbage. Jamen, nu er jeg herovre. Jeg skal lige bruge en pickaxe herovre, for jeg har ikke noget med selv. Herovre. Fuck, det bliver en stor farm. Det skal det også være. Skal taget være glas eller hvad? Ja da. Det kommer sgu da tage sig fucking dumt ud. Standard. Hvorfor har du lavet det her så? Bare lige et uheld. Vi kan også køre den helt herud. Nej, det ser bare endnu mere dumt ud. Vi har ikke nok glas i hvert fald. Nej, så må vi lige have skaffet noget. Lol, jeg tog en sand, og så gik min pickaxe, nej min skovl i stykker. Jeg har en skovl, der er lidt i stykker. Hvor meget er det? Jeg er nede i det røde. Nej, så faldt jeg ned deropfra. Vi skal også lade en sti over til... Martins grimme dyr. Du er grim. Shut up. Jeg laver kraft med to jernskovl til mig selv. Bare fordi jeg kan. Nu skal jeg lige have fundet noget sand. Der. Dejligt, den der creeper, den sprang. Gør det meget nemmere at finde sand. No! Stay out, water! Stay out! Bliv væk. Nej!
hvor du er gået hen efter sand. Der var den der creeper sprang, inden vi begyndte. Nå. No. Nå, nu kan jeg lige bare lade være noget tage mig op under et... Oh my god, lag spike. Okay, men nu graver jeg også her, nu kommer der vand igen. Jeg tror ikke, at jeg går herom og gør det så. Tag sand. Jeg tager det der lige ved siden af broen. Så gør du det der. Jeg har næsten 2 stacks. Givet man fik XP for det her. Fuck, det var dejligt. No, så kommer der vand ind, bare ved at grave den der ene blok. No, jeg fejlplacerede en blok til at stoppe vandet. Nu fik jeg placeret den rigtigt. Nå. Oh damn. Fuck. Nej, så fjerner jeg den igen. Hold nu kæft. Jeg har lige sat en til at stoppe vandet, og så fjerner jeg den igen. Ja, det var godt nok dumt. Ja, det var ikke så smart. Og jeg har også fået nogle hater i dag, på grund af et... Ja. Yeah. Der er nogen, der bliver misundelige på, at folk bliver partner. Altså, jeg skrev på en video noget konstruktiv kritik, men jeg synes, at et vedkommende, der havde filmet det, skulle skaffe en ny skærm, på grund af, at der var mega sorte kanter, og det er stressende at kigge på, når man ser en film på YouTube. Så derfor skrev jeg til dem, at det synes jeg, at de tager skulle tage overveje. Og det fik jeg så hater på. Og så mente de, at... Jeg prallede med, at jeg er blevet partner og sådan noget, og det kan jeg ikke se, hvordan de kan få over til det. Altså selvfølgelig skal jeg da lov til at lære mig, fordi jeg er blevet partner på nat. Det er sejt. Men... Og lige pludselig begynder at hate bare på grund af det. Så er det så også dem, der mener, at... Om jeg laver også lige en YouTube-kanal for at blive partner. Good luck. Det gør også, Martin. Ja. Hvad? Følger dem, der hater. Aha. Ja. Ej, nu skal jeg lade mig at nævne navn. Det er da indtaget dejligt at lave glas. Det er i hvert fald... Det er kedeligt at fjerne sand. Wow! Ja. Der var lag. Der er XP i det. Ja, tag det ud af ovnen. Ja. Så derfor tager jeg selv mine 4 stacks ud. Nå. Det er godt, jeg bruger begge oven. Jamen, så må jeg bare lige lave nogle nye. Vi skal også have fældet nogle træer. Ja, ja, det gør vi senere. Det vil vi gøre inden næste afsnit. Under det her afsnit, der er ikke særlig lang tid tilbage. Så derfor kan de få lov til at se... Nå, jeg kan ikke engang lave nogen mere. Det har jeg lavet. No. Nå, så skal du lige have noget i den. Ja, det
skal jeg have modsat. Skal jeg lave nogen mere? Ja. Du var eddermame dumt. Nå. Så er de her tre oven, det er mine. Nå, vi filmer stadig. Det havde jeg sgu ikke glemt. Nå, tiden er sådan set også gået, så tak fordi I så med. Og ja, vi ses igen. I næste afsnit. Sig for Martin. Ellers. Okay. Okay.